I'm all shook up. Yeah, I'm all shook up. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, I'm all shook up. Og det var så elfis.dk med hans seneste covernummer af, hvad hedder den, om All Shook Up, som betyder, at jeg er totalt rystet. På dansk, ikke? Men kender I det der med, når i dag skal vi snakke om, når man blander to sprog sammen, for eksempel. Der er jo nogle lingvister, som taler om noget, som hedder code changing. Og det betyder kodeskiftning. Når man skifter mellem sprog, hvis man er tosproget eller flersproget, så er der en hel lingvopsykologi, som er opstået til at forstå, hvorfor folk faktisk skifter kode. Og det er jo egentlig meget simpelt. Det er jo fordi, at man har lært nogle ord på et sprog og andre ord på et andet sprog. Og så har man lært, nogle gange har man så lært, i de fleste tilfælde faktisk, har man så lært begge ord. Altså både, det er ved at rode mig ud i noget her, for at gøre det besværligt, mere besværligt end det egentlig er. Så for eksempel for mig selv, så starter jeg med et eksempel, et praktisk eksempel. Jeg er opvokset i Danmark og talte dansk, indtil jeg var tog til udlandet. Så tog jeg til USA midt i 20'erne, eller faktisk begyndelsen af 20'erne, begyndte jeg at rejse ud sådan til Sverige og Norge og Japan og Canada. Og jeg begyndte at lære japansk og sådan nogle ting, og studere også et sprog, som hedder Esperanto. Så jeg kunne snakke med mange forskellige sprogudøvere, bare ved at bruge et ord, eller et sprog hedder det jo, nemlig Esperanto. Men jeg er ikke her for at reklamere for Esperanto, men det er en... Det er en god massage til sprogmusklen at lære sig et sprog. Og Esperanto er jo et sprog. Så nu siger jeg ikke Esperanto mere. Det her program. Så det, som jeg gerne vil forklare, det er så det der, som vi kalder kodeskiftning. Og det, der er koden, det er jo ordet, ikke? Eller sætningen. Fordi nogle gange er en hel sætning kan være en kode, og i mange tilfælde så er hele sætningen, den er uoversættelig, så rent bogstaveligt talt eller litterært, ikke? Med eksempel, hvis man siger et ordsprog for eksempel, ikke? Så siger man, man skal ikke kaste med sten, hvis man bor i et glashus, ikke? Det er bare liv og luften. Jeg fandt på det, og hvad er så smart? Det vil jeg jo ikke sige, vel? Men altså, man skal ikke kaste med sten, hvis man bor i et glashus. Hvis man nu skal sige det på engelsk, ikke? Sådan bare direkte oversat. Litterært oversat hedder det også. Eller bogstaveligt talt oversat. Hedder det på street language. Så kan man jo sige, one shall not throw with rocks if one lives in a glass house. Og det kan man jo ikke sige på engelsk, vel? Det bliver sådan noget dinglish noget. Det vil sige, hvis man er tosproget eller flersproget, så siger man så ikke, altså i mit tilfælde, så vil jeg aldrig sige, one shall not throw with rocks if one lives in a glass house. Altså det er jo bare sådan en fordansket version, ikke? Eller det er faktisk en engelsk version, en forengelsket. Ja, det er faktisk, det er den samme kode. Altså det er man bruger den danske semantiske syntaks, men man bruger bare engelske ord, ikke? Så det
Og det er derfor, at jeg skifter kode. Det er fordi, at... Ej, det siger jeg så ikke. Fordi nu har jeg så boet i udlandet i 20 år, hvor jeg har brugt engelsk som hovedsprog. Og så... når jeg hører det, så er det jo sjovt, ikke? Det er jo sjovt at høre. Fordi det er som dansk, ikke? One cannot throw rocks when one lives in a glass house. Altså... Så kan man... altså, det kan godt forstås, ikke? Men... det er jo ikke det, man siger. Det vil sige, at når man så er i det miljø, hvor at det er uacceptabelt, eller ligesom det er stand out, ikke? Det ser lidt akavet ud måske, eller høres lidt akavet, og så det er som hvis man skal ud i byen, og så har man et par gamle slidte træsko på, i stedet for et par blue suede shoes, ikke? Som passer til ens outfit. Så altså, hvis man ønsker, man er godt lide at være sådan en Hans Klodshans, og ride på en ged, ikke? Når man er ude og ride på tyre, eller hvad det nu er, man er, så kan det godt være, at det bliver accepteret af nogen. Men det er også op til en selv, hvordan man har det med at tale. Men hvis man er flersprog, og så mener jeg altså rigtig flersprog, det vil sige, at man kan ikke høre forskel. Man kan ikke høre, om at man har en dialekt, for eksempel. Hvis jeg nu snakker engelsk, ikke? And if I spoke it like it was my native tongue, and I wouldn't be able to decipher whether or not what I'm saying is influenced by a dialect. Some people have relative identity identified with their dialect, and they are very, I wouldn't say judgmental, but more refined level of judgment, such as a evaluation of, can I trust this person? Depending on where they grew up geographically. Så når jeg snakker på den måde, så er det fordi, at alt det, som jeg læser og snakker, de folk, jeg snakker med, hele det sæt af kodeord og sætninger og informationer, det er kodet med engelsk kode, og ikke med dansk kode. Så hvis jeg begynder at sige noget på dansk og snakke om emner på dansk, så vil det hovedsageligt være emner, som jeg har lært på dansk, med dansk kode. Og det er derfor, jeg kodeskifter. Det er fordi, nogle gange så kan jeg ikke sige ting på dansk, og nogle gange kan jeg ikke sige ting på engelsk, og så skifter jeg bare, fordi det er nemmest at sige det lige på dansk, eller lige på engelsk, ikke? Så... hvis vi så skal generalisere det, så kan vi så sige, at det er det, som jeg prøvede på at sige i begyndelsen, med at når vi kodeskifter, er det fordi, at vi har koderne til at sige det, vi gerne vil sige i øjeblikket, som enten kode på det ene eller det andet sprog. Jeg ved ikke, om det giver mening, men altså, det er jo ikke særlig svært. Nu så for eksempel give en, hvis vi nu skal fortælle en vittighed på dansk, for eksempel, ikke? Så kan jeg godt lide at fortælle vittigheder med, hvor der er en ged involveret. Fordi at jeg synes, det er morsomt, at det rimer med så mange ord, som for eksempel vred og fjed og hed og bed, og så kan man blive ved, ikke? Men på engelsk, hvis jeg nu vil lave en vittighed, så starter jeg og siger, jamen, så vil jeg også lave en vittighed. Så laver jeg en vittighed på engelsk. Og så skal det, ja, det skal være min ged, så siger jeg. Så prøver jeg på engelsk, ikke? Okay.
I'm going to make a joke about a goat. Okay, a goat. I once had a goat, and I wanted to make a coat. So I took the goat by the horn, and I rode it until it got tired, and then I did. Yeah, så det virker ikke rigtigt på engelsk, vel? I hvert fald ikke i øjeblikket, så skal man skal udvikle sig længere. Men hvis vi vender på dansk, for eksempel, så siger jeg, ja, jeg havde engang en ged, ikke? Ja, så er det allerede morsomt. Der er et eller andet, som bare er morsomt med en ged, fordi det rimer. Så er der en hel masse associationer på dansk, når man bare siger ged, som ikke eksisterer på engelsk, vel? Så hvis man skal så lave en simile og begynde at lave en samvittighed på engelsk, for eksempel, så skal man måske begynde at sige, så skal man måske finde et dyr, som er sjovt, som rimer på hit, ikke? Altså hit og home run. Og så kan man for eksempel, hvad er det for nogle dyr, der rimer på hit? Så kan man finde dem, og så kan man begynde at lave vittighed på engelsk. Hvis jeg nu lige skulle gøre det, nu her, det har jeg ikke lige tænkt over, vel, men jeg har ikke forberedt, hvad rimer på hit? Bit. Snit. Fit. Lignit. Rhinoceros. Giraffit. Elefantit. Tiget. Koalait. Der er ikke nogen dyr, der rimer på hit i mit vokabularium lige i øjeblikket, så det er noget, der skal udforskes nærmere. Så jeg synes, det er sjovere, hvis man nu siger, her kommer en lille vittighed, og som handler om ged, og titlen er, hvis ged på marken er det. Der var engang en ged, som var vokset op fra et gedekid. Og nu var den blevet stor, og så rendte den rundt og spiste hyben og andre ting. Blandt andet græs. Det kunne godt lide. Godt lide at spise græs. Sagde det hver gang, geden spiste græs. Frisk grønt græs. Geden var meget beskeden. Så den spiste kun det græs, som var på marken, der hvor geden var. Geden tænkte ikke over, hvis ged den var. Men græsset gav geden den besked, at hvis græsset blev spist, mens det var dugfrisk, så var den ikke så tørstig længere. Ja, så kan man blive ved. Jeg sidder bare her og improviserer, ikke? Men først har vi flere punkter på programmet, som I lige skal have ordnet, inden vi går til at lave en pausemusik. Og i dag skal vi have gang i den klassiske genre. Vi har noget Mozart på programmet. Det er Mozart-tema, vi kører i den her uge med undertema døden. Og vi har et uddrag fra hans Requiem. Hvad hedder det på dansk? Requiem. Det kan jeg ikke engang sige på dansk. Det har han sikkert altid sagt på dansk. Så det hedder altså, for mig hedder det Requiem. Mozart's Requiem. Jeg tror det er den der Sanctus, men jeg er ikke helt sikker. Det må jeg ikke hænge meget på, men her kommer den i hvert fald. Hvis ged på marken
Visket på marken. Er det visket på marken? Er det? Og så bliver den ved og ved. Og så kan vi sidde og snakke her i studiet, mens lytteren kun hører musik. Det er meget sjovt. Så kan man sidde og snakke om geder. Hvad skal jeg så komme op med? Hvad fanden, hvad jeg ikke, hvad fanden rimer på... Hvad fanden rimer på... Hvorfor siger man fanden egentlig? Hvad panden? Hvad panden rimer på... På hit? Hit? Der er sgu ikke nogen dyr, som... Der er... Så gud ikke nogen dyr, som rimer på... Hit? Hvorfor siger jeg så hit? Kan jeg ikke bare sige noget andet? Hvad er det så dyr, som rimer på? Jamen, det er fordi, det rimer på shit, ikke? Og shit, det rimer på skidt og sked. Jamen, det er fordi, det er så sjovt at sige sked på dansk. For mig i hvert fald. Hvis man nu siger sked, det siger man... Take a shit, ikke? I shit it. Det siger man jo ikke shit it. Men skid. Der er et eller andet det der på det danske, når man siger skid, skid, skid. Det er så dansk. Så skal vi finde noget, der er så ens, eller amerikansk. Nå, det er fuck. Ja, det er fuck. Ja, okay, så det er fuck. Så skal man et eller andet truck. En dyr, som rimer på truck. Hvad er der dyr, som rimer på truck? A buck. Ja, buck. There was a buck on the field. There was a buck. There was a buck on the buck on the field. There was a goat buck on the field. The goat buck was on the field. Whose goat buck on the field is it? Det kan man ikke sige. Det giver ikke mening. Jo, det giver mening, men det er jo ikke lige så sjovt som vis skid på marken er det. Fordi man siger jo ikke skide. Man siger jo ikke skid. Man siger vis skid er det. Okay, så man siger ikke. Man siger ikke fuck. Man siger buck. Ok. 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 A buck. Buck. Så det kommer ikke engang. Not even close, man. Okay. Så. Ja, så er du tilbage om 5, 4, 3, 2. Ja, det er jo en dejlig forfriskende dødsåbenbaring, som vi gik igennem der med motor. Og nu har jeg siddet og funderet lidt på vittigheder og klassificeret lidt. Men det vil jeg så lige gemme til senere. Men jeg kom til at tænke på, at der er jo to typer mennesker. Så mennesker, som accepterer code switching, kodeskiftning, og så er mennesker, som ikke accepterer det. For nogle mennesker er det forvirrende, når man skifter kode, fordi det er ensproget. Og så for andre mennesker, så er det også forvirrende, at man skifter kode, fordi selvom det ikke er ensproget, fordi at de er måske i gang med at lære at snakke et sprog. Så vil de gerne blive ved med at tale det ene sprog, i stedet for at skifte frem og tilbage, fordi de synes ikke... Så generelt kan man sige, at der er en, måske en værdiladning i, og en, også en identitetsladning i at tale kun et sprog, fordi ligesom man, så har man en identitet. Jeg taler dansk, ikke? Jeg er fra Danmark. Det er min identitet. Men det er jo kun relativ identitet, ikke? Det er jo ikke... Det er jo ikke... absolut. Og det er jo... faktisk... mange måder at se tingene på, så... folk har jo lov til at have de identiteter, som de identificerer sig med.
uden at de skal bedømmes af andre. Så der er måske et vist gruppepres, hvis man bor i et land, om at tale det sprog som landets identitet og regering og så videre promotere, ikke? Men nu er der jo mange lande, som begynder at promotere andre sprog end det indfødte sprog. Men der er stadig en vis status i at tale det indfødte sprog, men det, i verdenssamfundet bliver det jo sådan mere eller mindre som dialekt, det indfødte sprog, ikke? Og verdenssprog er jo engelsk, det ved vi jo. Det er jo ikke, det er jo, der er jo ikke noget at diskutere om. Altså man kan jo ikke tage til Kina og begynde at tale bornholmsk. Der kommer, får man jo ikke mange deals ud af. Så engelsk er verdenssproget. That's world currency in terms of language. So if you don't speak the language, you don't get the acreage. Der er jo mange måder at sige tingene på. Også på engelsk. Og der er jo faktisk lige så mange måder at sige tingene på dansk, som der er på engelsk, hvis man er kreativ, ikke? Selvom engelsk har i hvert fald 200.000-300.000 gloser i ordbogen, hvor dansk kun har, jeg tror, at det er 50.000-100.000, ikke? Så vi er jo meget kreative med at lave nødløsninger, som kan være sjove og opfindsomme, og som virker. Ikke? I stedet for at opfinde nye ord, så sammensætter vi ord. Og vi er jo et land, som går ind for genbrug, så det er jo hen ad genbrugsprincippet, som gør, at vi måske taler på en måde, som kan være forstyrrende for andre folkefærd, fordi de ikke fatter, hvad det er, vi siger. Så derfor er det godt at kunne godt engelsk, hvis man vil kommunikere med andre folkefærd. Og det er jo altid interessant at lære nye skikke at bruge, og finde ud af, at man faktisk ikke kan spise grise i Arabien, vel? Fordi det er forbudt. Totalt forbudt. Hvis man følger Koranen. Og det er jo godt at følge Koranen. Og være muslim. Det er jo dejligt at være muslim i dagens Danmark. Det er jo tilladt. Alt er jo tilladt i Danmark. Undtagen bandeord på radioen. Det er ikke tilladt. Det bliver censureret. Det er jo som om man lever i et nynazistisk samfund næsten. Nej, det er bare gas. Det er jo dejligt at blive censureret, så man kan lære at tale ordentligt, uden at bande. Så for panden. Så er der ikke nogen, der sidder og dutter helt rent automatisk. Det er utroligt. Nu sidder jeg og kommer ud på en tangent her. Det hedder det jo ikke på dansk, men det er sjovt at sige. Nu bruger jeg faktisk amerikansk engelsk syntaks til at tale dansk. Jeg sidder og tænker på engelsk, og så taler jeg det ud på dansk. Ikke? Og det kan man godt forstå i Danmark, men det lyder lidt underligt, ikke? For nogens ører. Men børnene lærer jo dansk, og for dem lyder det nok. Så kan man så sige på dansk, så begynder man at sige det, ikke? Og så bliver det accepteret, ikke? Og det har jeg så den anden dag, for eksempel, at nu kan man sætte S på endelsen af ord på dansk. Det er i hvert fald på en avisoverskrift, at så kan man sætte S på som flertalsendelse. Pluralisendelse. Så sætter man S på i stedet for ER. Så i stedet for hjemmehjælp A, med ER, hjemmehjælp på, så bliver det så hjemmehjælps. Og det synes jeg er, det er acceptabelt, men det er underviser jo også i engelsk, ikke? Men det lyder da ikke så godt. Hjemmehjælps. Det lyder da sjovere at sige hjemmehjælp på.
Men nu må folk jo selv bestemme, hvordan de vil snakke. Men selv bestemme, hvordan de vil stave. Så bliver ligesom Norge. Så kan man bare skrive helt norsk, og så er det dansk, ikke? Der er ingen staveregler andet end det fonetisk udtale. Det er som om, at alt er tilladt, undtagen bandeord. På radioen i hvert fald. Men altså, der er jo ingen regler. Der er kun konsekvenser. Så jeg må jo gerne bande. Jeg må jo gerne bande. Der er bare den konsekvens, at når jeg bander, så kommer der en elektronisk lyd. Computeren og voice recognition software, den talegenkendelsens software, den registrerer simpelthen, at det er et bandeord. Det er så bare en liste af ord, så hvis det bliver sagt, så kommer der lige en lyd ovenover. Og den lyd, som kommer ovenpå, det vil jeg kalde beep. Ikke dude. Jeg kan også kalde den dude beep eller beep dude. Men jeg vil kalde den beep. Fordi det kan forstås af verdenssamfundet lidt bedre end dude. Ikke? Det er jo sådan lidt, hvis man siger dude, så bliver det sådan lidt, hey dude! What's up, dude? Surf's up, dude. Let's go surf, dude. Så bliver det sådan lidt mere. Hvis man siger beep, så kan man godt forstå det, ikke? Så er det sådan lidt som bleep. Så kan vi gerne, jeg vil gerne optage i den danske ordbog, at den lyd, som lyder sådan her, at det bliver et ord, som kan staves. Og det skal staves B-E-E-P. Der er nogen, der måske vil sige, at det skal staves B-I-P eller B-I-B. Beep. Men det kan så diskuteres. Det er jeg egentlig ligeglad med. Hvordan skal staves? Og det må folk egentlig også selv bestemme. Er det ikke det, der er konsensus i dagens Danmark? Men good luck til de her staveretningssoftwarefolk, som sidder ude og arbejder software stavekontroller. Men jeg kunne godt tænke mig at få optaget det her ord, som er en lyd. Som man kan også sige, det er onomatopoetika, ikke? For eksempel miau, det er jo også bare en lyd, ikke? Eller uff, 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 eller mæh. Og det er jo alle sammen optaget i ordbogen, er det ikke det? Altså miau er der brugt mange gange. Så hvis man, hvordan stør man til miau? Så skal jeg lige, nå, det kan du bare stave sådan. Som hvad du vil det have, du kan bare sætte bogstaver sammen, så det lyder som miau, ikke? Så har vi slet ikke brug for ordbogen mere. Fordi er det ikke andet end, i hvert fald ikke staveordbog. Så er det kun til syntaksordbog med mening og sådan noget. Hvad betyder egentlig onomatopoetika for eksempel? For det, så skal man have en ordbog. Eller hvad skal man have, en syntaksbog? Nej, man skal have en semantisk. Man skal have en semantisk ordbog. Ja. Så skal vi se videre på programmet, og vi har jo stadigvæk tema Mozart, og det næste nummer, det er så fra en opera. Og så har jeg ikke tid til at sige mere, fordi jeg skal på toilettet, mens at, den spiller. Og det er så too much information for jer, men jeg kan godt sige det, fordi der har ikke brugt nogen bandeord. Så toilet er ikke et bandeord. Man kan også sige badeværelse. Det er jo heller ikke bandeord. Men nu ser jeg lokum. Nej, det er heller ikke et bandeord. Okay. Og så, I kan godt lige cue den her Mozart-sang, når den siger beep, ikke? Jeg skal prøve at se, om de har puttet lokum på bandeordslisten.